Er du en af dem, der er Facebook? Hvis ja, så er du en del af de 800 millioner aktive Facebook-brugere verden over, og en del af de 2,7 millioner brugere i Danmark. Brugerne skaber et netværk på kryds og tværs, skriver meddelelser til hinanden om, hvad de skal i aften og hvordan de har det lige nu. Facebook blev opfundet i år 2004 af Mark Zuckerberg og nogle få venner på Harvard Universitet i USA. I starten var det kun elever på eliteuniversiteter, som kunne blive medlem, men senere blev det udvidet, så alle kunne blive medlem. I dag har virksomheden Facebook mere end 1700 medarbejdere. Hovedkontoret ligger i Californien. I 2009 tjente virksomheden 800 millioner dollars. Facebook er en af de første virksomheder, der har tilladt folk, som ikke arbejder i virksomheden, at udvikle applikationer, nøjagtigt som de ansatte. I 2011 placerer Facebook sig som nummer 1 og siges at have en værdi på 80 milliarder dollars, 450,6 milliarder danske kroner. Men vil succesen fortsætte?